Det her, det er så en Husqvarna, og der skal jeg lige have trådet overtråden. Og jeg har taget en grøn sytråd, så I bedre kan se, hvordan jeg skal gøre. Og jeg sætter det her dæksel for, og skubber den ind på plads. Og så kører jeg under her, og over, der er sådan en lille pil, der viser vej her. Og så kører jeg ind, der er sådan en revne ned her, op og omkring den lille bøjle, der er her. Og ned igen. Og så er der en lille bøjle lige ovenover nålen her. Og der skal jeg have min nål ind. Den er åben over mod venstre. Og så skal jeg have den ind. Og nu skal jeg så tråde den. Jeg har lige en saks med her. Og nu kan jeg så tråde min nål her forfra. Sådan. Nu er min overtråd trådet. Så skal jeg sætte min spole i. Og når det er en Husqvarna, så er det en plastikspole, man bruger. På den ene side der er den helt glat, og på den anden side er der sådan et Husqvarna-mærke. Der på Husqvarna-mærket, det er altid op. Så tager jeg dækslet af her, putter tråden her ned i, og så er der sådan en lille revne her foran og en lille pil, hvor jeg starter, det er nummer 1. Så går jeg herop, det er nummer 2, der er også en lille pil her, og så går jeg herhen, det er pil nummer 3, og så kører jeg mit dæksel på igen, sådan. Så tænder jeg for symaskinen herhen for enden nu. Nu er der lys i. Så må du godt stoppe.